Jeg kom til Sundbjerg også fordi, at jeg havde noget, jeg skulle samle op på oven på folkeskolen. Og når jeg gerne ville videre, ville det ligesom være en bonus og være bedre. Og så tiltrak musik mig meget. Der er et meget godt fællesskab heroppe, og man har altid nogen at være sammen med. Jeg valgte Sundbjerg, fordi at de havde naturliv, og det var rigtig fedt. Og fordi at jeg ikke var så god til at læse, og det, så havde de jo den der specielle eliteklasse, og så tænkte jeg bare, super fedt, det tager jeg. Jeg tror, det er noget med fællesskab at gøre. At det er en lille skole med et stort fællesskab. Og der er et godt forhold mellem lærere og elever. Lærere kan pludselig fungere som reserveforældre og venner. Ja, altså, vi oplever i løbet af et år, at man kommer rigtig, rigtig tæt på de her unge mennesker. Og det er jo det, vi synes, der er fedt ved at være på skole. Sådan en skoleform, som vi har, det er jo, at man kommer rigtig tæt på. Vi har musik og naturliv, som vi brænder igennem med, og synes, det er rigtig spændende at arbejde med. På musik, der spiller vi en masse musik og spiller band og synger i kor og har solo og har små grupper og store grupper. Er ude og synge til forskellige ungdomsgudstjenester og andre arrangementer. Ja. Og i naturliv så er det primært været noget her på stedet, og i næste år så tilbyder så også træklatring, som er nyt. Jeg var jo blandt en af rollerne i skuespillet, som jeg spillede konge. Og det fedeste var, da når vi øvede op til skuespillet. Altså, det var sindssygt grineren, og vi fik nogle sjove grin, og vi kunne også tage det seriøst samtidig, og det var super fedt. Altså, det er en virkelig oplevelse. Jamen, det var jo noget, vores forstander selv havde skrevet. Og musikken har de også selv lavet. Det var sjovt at lave lyd og lys og alle de der ting med, at vi skulle stille det op. Vi er ikke så mange heroppe, så det er meget nemmere at lære hinanden at kende. Og så er det et dejligt sted herude på landet. Du skal vælge Sundbjerg Efterskole, hvis du har oplevelser for livet og venner for livet, så skal du vælge Sundbjerg Efterskole.